Jakob Lausen, vi sidder i Prag. Det er varmt, det er meget varmt, det skal man ikke pive over, men hvis der pludselig løber sådan en sveddrup ned over din pande, så er det altså derfor. Ja, det kunne også godt være kampen i aften, der er lige præcis. Vi er både spændte og varme her i skyggen. Vi har lige aftalt, at vi skulle have sådan en opsamlende snak på alt muligt, vi har talt om gennem tiden, og også nogle ting, som har givet jer lidt oprørt vande. Til en start så meldte de nogle ting ud omkring sæsonkortpriser og rabatter og nogle hævede priser. I to sådan hævplasteret af på en gang. Og det er stadig kom en dialog med nogle fans, og I var så efterfølgende nødt til egentlig at søsætte det her, selvom I stadig kigger måske på nogle justeringer til det, I meldte ud. Hvor er status på alt det her? Om du kan sige, det vi har søsat indtil videre er jo i virkeligheden med meget, meget få undtagelser, og også det, der var planen hele tiden. Der, hvor vi rev plasteret af langt de fleste af de ændringer, det var jo ikke noget, der skulle effektueres den her sommer. Det er jo noget, der først i virkeligheden har effekt fra næste sommer. Og det er også derfor, at vi når vi nu bruger noget tid på at kigge tilbage og se, hvordan man kan gøre det, findes der måder at gøre det bedre for alle parter, både så at klubben kan leve bedre med det, men også at fans får det produkt, det sæsonkort, de gerne vil have. Så det er også derfor, vi giver os tiden, for vi synes ikke, at det var, vi skal ikke skynde os her, når det er noget, der først sker om et år, eller nu, om 10 måneder, kan man sige. Men så derfor så giver vi os den tid til det. Det er klart, der er en enkelt smutter, som jeg også gør, bare her vil sige, den har vi ikke rigtig ved at snakke om. Hele det der med, at en afdragsordning, den forsvinder på billetterne. Den hørte jeg senest her til kvalifikationskampen, at der er mange der så er råd på abonnement, som så bliver lidt ramt af, at de tidligere har haft et platinkort på afdrag. Og helt ærligt, det er sådan en... Ja, det er en fejl, fordi det handler om, at vi i den her sommer skulle skifte betalingsgateway, det er meget kedeligt, og den betalingsgateway, som vi så har skiftet til, har ikke det der afdragsordning, og blandt andet fordi, at det er en abonnementsplatform, som er bygget meget mere til at drive abonnementsforretning, og det er jo sådan lidt det modsatte af at købe noget på afdrag, og så da man kiggede på tallene, jamen, så var vi nede på, at det var 5-7%, og så er det klart, der er nogen, der bliver fanget i et vakuum derimellem, at man så har haft et platinkort på afdrag, hvor du har kvalkampen inklusiv, og så til dem, der har Superliga og køber på toppen. Og den havde vi ikke fanget, den der, og den kan jeg godt se, den kan selvfølgelig gøre ondt på folk at få den regning med så kort varsel, hvis man sidder i en situation, hvor det betyder noget. Så den der, der er ingen tvivl om, at det var en... Den var ikke god, for at være helt ærlig, og den er vi ked af og også beklager. Hvis vi så kigger på det samlede kompendie af ting, vi kigger på, så forventer vi i løbet af en måneds tid til 5 uger at have en præsentation af nogle af de grupper, vi ligesom har nedsat. Ikke hele den dialoggruppe, vi var samlet med, men vi har fortsat med at have nogle dialog blandt andet med Sektion 12-foreningen, men også med fanklubben og nogle enkelte andre repræsentanter, og skulle præsentere, hvad er det, vi har brugt tiden på, hvad er det, vi har arbejdet med det. Og det glæder vi os til. Nu siger jeg 4-5 uger. Det er jo ikke det samme som, at man ligesom præsenterer dem 4-5 uger, men der er det der, vi kommer til at få en feedback på det, vi ligesom arbejder med. Om vi har lykkes at bevæge os tættere på noget, som er spiseligt for alle parter i den her sammenhæng. Så det vil sige, at den dialog, I havde med fans efterfølgende, den kører på, og der sker noget om en måneds tid eller sådan noget? Ja, der er nogle arbejdsgrupper, hvor det også er fans, der skal levere noget feedback til os, blandt andet omkring loyalitetspoint og andre ting. Så det kunne passende være der, vi også mødte hinanden der og havde de ting der. Men vores arbejde i forhold til blandt andet den her model at have et platinkort, der er lidt mere skævt, have en model, hvor man tænker, kan Europa-kvalifikationskampe være lagt ind i et abonnement. Og dem der modeller, det er noget af det, vi sidder og regner på lige nu. Og det arbejde, det afslutter om en måneds tid, så vi så kan præsentere det for den gruppe af fans. Det er ikke det samme, som der er en nyhed på FC København om en måned. Det er, at vi arbejder i gang. Men igen, her der snakker vi også om ting, som først har effekt juli næste år. Så var der også noget omkring nogle priser, der steg, og i kølvandet på det, fordi ting har det jo med at blive blandet sammen. Altså, hvis man føler sig dårligt behandlet et sted, når der så kommer noget et andet sted, så roder man det lidt sammen måske. Men der var så også noget omkring køerne, og i takt med, at I jo selv har hjemtaget det, der på korporatsprog hedder F&B, altså mad og drikke. Og jeg læste nogle historier om folk, der havde oplevet, at så bliver boderne lukket midt i anden halvleg, og så opstår der igen lange køer. Hvor vil du sige, I er på alt det her F&B i forhold til hjemtagelsen, og få det op på det niveau, I gerne vil have det på? Ja, på en skala fra 1 til 10, så er vi jo ikke på 10 nu, fordi vi har siddet med det her i lige under et år nu, og det er en ekstremt kompleks operation.
Og bare for at tage det eksempel, du beskriver der, det er en... Hvad var det for en kamp? Det var den første. Ja, det var en af de første, ikke? Ja, ja. Det er også lige meget. Vi budgeterer 3.000 under i det tal, der er. Og det vil sige, så sætter man en eller anden sikkerhedsmagn på, og så hyrer man folk ind til altså det. Altså tilskuer. Altså tilskuer, ja. Ja. Og så hyrer man folk ind til det. Og i det her tilfælde, der ender det så med, at vi er flere mennesker, og så er også flere mennesker, end vi havde forudsagt, fordi at normalt der fylder sommerferie faktisk lidt mere på udnyttelsesgraden. Og det betyder så, at færre mennesker skal dække boderne. Det sagt, så nogle gange, så har vi også en situation, hvor både i forhold til os selv, men også i forhold til de medarbejdere, hvis man overbemander, hvis man siger, at man bare holder alle boder åben hele tiden, også selvom der ikke er folk til det, så vores medarbejdere siger, de gider ikke være på arbejde. Det er virkelig kedeligt at stå og krydre røv i 45 minutter, selvom man får løn for det. Så det er altså også en balance i, at man skal holde det attraktivt. Og nogle af de billeder, jeg så, det er klart, der vil være smutter. Der er ting, der går galt. Men hvis vi har en gennemsnitlig ekspeditionstid på 30-45 sekunder, og der står fem mennesker foran dig, og det så er en dårlig situation under kampen, så ved jeg ikke, om jeg synes, det er helt urimeligt, at det kan tage 2-3, måske 4 minutter. Kontra at vi skal stå og have 800 mennesker på arbejde, som ikke har noget at lave. Altså, så det er hele tiden balance, vi kigger på. Men i den konkrete kamp, der var den lige lidt for lang, og det var den, fordi at der kom 3.000 mennesker flere, end vi regnede med. Og når du så lukker nogle boder ned, jamen, så begynder du at se, at køerne bliver lige til det længste. Og det er vel også noget, I nu løbende kan optimere på, fordi jeg kan huske en mail fra en gammel eller en tidligere FCK-direktør, der skrev, hvilken interesse skulle vi have i lange køer. Men der måtte jeg bare konstatere, at det havde der været i 10 år, og der har så også været det efterfølgende 10 år. Men I har vel en mulighed nu for at justere bedre på alle de her ting, også flytte rundt på folk osv.? Det har vi, og der kommer nogle tilsager om ikke så lang tid, som forhåbentlig kan være med til at ændre den her oplevelse radikalt herinde i forhold til køer. Vi kommer til at teste sådan et self-service-system derinde, hvor du bare lægger dit kreditkort på, går ind og tager de ting, du tager, og så går ud igen. Der er en masse teknikalitet af det. Der er vi lige nu nok den første klub på kontinentet. Der findes et par eksempler fra UK. Men hvor vi skal ud og sige, jamen, nu vil vi gerne ud og vise, at vi kan rykke det her radikalt. Det starter vi med på nederse. Det er jo ikke fordi nederse er det største problem, men det er fordi det er det nemmeste at teste. Hvis du står op i hjørnet på øvre B, men det gør vi jo, vi tester en årsag, så hvis det her virker, så er det jo noget, der skal rulles ud flere steder. Bare som eksempel, det er en ret massiv investering, men vi tror også, at det er sådan noget som det, der kan være med til at lave en game changer, så at folk ikke skal stå i kø eller i en utilfredsstillende lang tid, men vi ligesom kan rykke på det her radikalt. For jeg tror ikke på, at løsningen det er i virkeligheden bare at sætte to kasser mere ind og få folk til at stå endnu mere tæt, så kommer det i hvert fald til at lide på sortiment og på andre ting. Så det er hele den her tanke om at tænke det anderledes, men det er et stadion, der er ældre dato, og hvis du bygger det i dag, vil der sikkert være dobbelt så store arealer til FB. Til gengæld så har vi de største ambitioner for det i Nordeuropa, men på den mindste plads, og det betyder nogle gange, at det er svært at løse. Der er ikke noget, vi heller vil, fordi at jeg er jo også gæst på det stadion. Jeg kan godt mærke, når man står og venter på en popcorn, og det er vildt frustrerende, og man kan høre en scoring og andre ting. Så selvfølgelig er det frustrerende, men det er en balance. Og vi er også et sted, hvor vi har overenskomstansatte folk, alle dem, der er i boderne. Det er ikke frivilligt, der hjælper en eller anden klub og andre ting. Så det har der selvfølgelig også en eller anden form for omkostning at have mange hundrede mennesker for meget stående, eller en omkostning også at have flere hundrede mennesker for lidt, fordi så sælger du ikke. Så det er jo den der balancegang, man skal ramme. Men du har helt ret, det er vores incitament i det, det er 100%. Det, der så er vigtigt at sige her, det er, at når vi kigger på de spørgeskemaer, man sender ud, og derfor er det også vigtigt, at der er opfordring til alle. Hvis man er sæsonkortholder, får man det cirka en gang hver halve år. Der har vi sådan en eller anden rotation, der tager 10% af dem. 20 kampe, 25 kampe om året. Og så husk at svare på dem, fordi når vi kigger der i forhold til for et år siden, og i forhold til for et halvt år siden, så ser vi, at oplevelsen med kvaliteten er gået op. Oplevelsen med ekspeditionstiden er gået op. Tilfredsheden med prisen er gået ned. Det er fair nok for det, vi har gjort, men vi ser faktisk på dem der serviceparameter, at summen af alle folk, der er på stadion, har en oplevelse af, at det er blevet bedre. Og det er klart, vi kigger også på de enkelte tilfælde, der er, og er der noget, der skriger til himlen, så skal det løses. Men det vigtigste for os er jo summen af 2.000 mennesker, der svarer, og så siger, hvad er gennemsnittet af det? Og hvis det går i den rigtige retning, så synes jeg, vi er på vej i den rigtige retning. Kunne vi godt tænke os, at det gik stærkere? Det kunne vi altid. Og hvad generelt, hvordan er der blevet taget imod det nye koncept med eksterne leverandører af boder i virkeligheden og så videre? Og hvordan er sådan det overordnede resultat for jer i forhold til selv at stå og sælge nogle hotdogs kontra og levere X procent videre til nogen, som står og sælger mad inde i parken? Hvordan er der blevet, hvordan ruller det helt? Man kan sige, at noget ruller godt, noget ruller mindre godt. Noget af det, der skulle vi også være klogere til at gøre det selv. Hvis du starter på et dårligt eksempel, så,
så Workshop, som er på Øver B, et sted, hvor folk hopper, men det burde de ikke gøre i øjeblikket, der er det måske ikke det bedste sted at servere thai-wok med, hvor folk står og hopper i takt. Så det rammer ikke, men hvis du tager en kebab på neder B i sektionen, det flyver afsted. Pizzaklapper flyver afsted. Jeg tror ikke, der er endnu mange burger, der er kommet ud af det stadion, uden de er blevet handlet. Så grundlæggende er vi godt tilfreds, men som vi også har beskrevet i faktisk ret tidlig i processen, så alle de aftaler, vi har, er ret kortsigtede aftaler i øjeblikket, også for at se, så man vil løbende, ikke lige nu, men det kan godt være, man inden for næste halve års tid siger, nu kører vi en eller anden rotation på det, når vi også testet og se, hvad de forskellige segmenter kan. Og hvad er det så for nogle boder, der måske vil passe bedre, hvis du kommer ind i sådan en self-service-tanke? Det er nok også noget lidt andet mad for nogens vedkommende end for eksempel en wok-ret. Så den udvikling, vi har der. Men grundlæggende, igen, vi kan se på, hvordan at man tager imod udvalget. Det er meget, meget positivt, og at der er sket noget. Så vil jeg lige slå et slag også for Volt. Det er virkelig, det er jo ikke det, der leverer de fleste måltider derinde, men de historier og fortællinger, vi får, hvor folk enten med et religiøst hensyn eller med et vegansk hensyn eller andre, beskriver, hvordan man nu kan købe mad, hvor man aldrig har kunne købe mad til kulturbegivenheder. Så det er ikke, fordi det er det, der tager volumen, men det frigiver noget plads og nogle ressourcer til, at vi kan lave en indsats andre steder, fordi vi ikke behøver at have så bredt et touchement på nogle, ja, undskyld udtrykket, men i hvert fald nicheområder. Så de beskeder og den feedback, vi får tilbage fra dem, der bruger det, der har det virkelig løftet deres oplevelse ved at komme i parken. Lige med hensyn til Workshop, så er jeg selv meget glad for Workshop, og jeg har nok mere end ned at se typisk, så måske er det der, det skal rykke over, hvis der er plads. Nu nævnte du selv hop på sektionen, det er min næste punkt. Koordineret hop. Jeg ved, at kommunikationschefen vil blive sur, hvis jeg siger det, men nu siger jeg det alligevel. Der blev ligesom sådan lempet en besked ud om koordineret hop her, jeg tror på samme dag, som vi spillede Breida Blik, i forhold til, ja, i forhold til hvad, det kan du få lov at fortælle. Ja, jamen, vi har ansat Rambøl, som også lavede de første målinger, til at ligesom lave hele den her genberegning af, om tribunen i virkeligheden er bygget til mere, end den er godkendt til. Og de beregninger er ikke overraskende relativt komplekse, og man har været dybt ned at finde en masse bilag ved nogle statiske beregnere på et kontor og en kælder i Schweiz, som man så har fået digitaliseret og andre ting. Så det er ikke bare noget, man lige gør på en eftermiddag eller på et par uger. Det, der er nu, det er, at vi skal frem til september, for at man kan lave den foreløbige konklusion, om tribunen kan blive ligesom er bygget til den her brug, den så har i dag, eller om man skal ud i en situation, hvor der er nogle steder, der skal forstærkes. Vi har stadigvæk en tro på, at man kommer til at kunne regne det her hjem, men det kan jeg jo ikke garantere. Det er en virkelig frustrerende ting, også fordi, at det er, jeg kan jo godt forstå, når man så spiller mod Sparta Prag på hjemmebane, jeg kan kun forestille mig et playoff-scenarie eller et derby igen, at det er virkelig svært det her, og det er også svært at se, at vi bliver nødt til at sikre, at det her ordensreglement bliver fuldt, fordi at ellers så kan det jo også blive enten os selv, som kommer til at sige, jamen så er det her en siddende eller en lukket tribune, men det kan også være myndigheden, der siger, vi sidder og kigger på en tribune, som ikke bliver anvendt til det, den er godkendt til, og det kan selvfølgelig få en ret frustrerende konsekvens, så det er vigtigt at sige, at man skal respektere det, der sker, og vi kommer jo til løbende at lave nogle testmålinger, og i det øjeblik, at de testmålinger kommer over de grænseværdier for tribunens anvendelse, jamen så har vi ingen anden valg end at lukke ned. Det, du siger kort sagt, er, at man håber, det har jeg også meldt ud flere gange før, man håber i virkeligheden, at tribunen kan holde til mere, end det, den er godkendt til. Ja. Sådan, så man faktisk ikke behøver at gøre noget ved, at der nu er en større belastning. Ja, du skal have en ny godkendelse, kan du sige. Ja. Hvis det nu viser sig, at der skal gøres noget, altså nogle fysiske ændringer, hvad er det så, man kigger ind i? Jamen, der er 12 forskellige scenarier. Handler det om, at der er for meget vægt? Handler det om, at det er for meget tryk? Handler det om, at det er for høj en frekvens? Og det er jo forskellige elementer. Nu er jeg ikke statisk fysiker, men når man sidder i møde med dem her, så er det nogle forskellige løsninger, alt efter hvad det er for nogle talkonklusioner, der er skæve. Men det er klart, de processer vil jo selvfølgelig tage mere tid, hvis du skal lave en eller anden konstruktionsændring. Jeg tror ikke, vi snakker... Ja, ej, jeg skal ikke gætte på, hvad det kræver, men det er ikke, det er jo ikke en lille opgave, hvis det er, at det her det viser sig at være et problem. Men forhåbningen er, at det her kan regnes ind. Vi har ikke fået indikationer på det modsatte, men det er ikke nogen garanti. Hopper folk stadig for meget? Vi har situationer, og hvis jeg skal liste dem i rækkefølge, pokalfinalen, da man vandt pokalen, guldkampen og Sparta Prag-kampen.
der vil jeg tro, at hvis vi har haft en testmåling, så har den nok været tæt på grænseværdien, og det er selvfølgelig problematisk. Og man kan jo se, når I smider et skilt på, tavlen, min vurdering er, at det er typisk, når kampen er slut. Eller lige til sidst i kampen? Nej. Så bare okay. Så prav, der gjorde vi efter 20 minutter, eller nå, efter 25 okay. minutter. Okay. Så det er, men det er klart, det er jo ikke nogen hemmelighed at se på det, at det har der tit været ved fejring af en sejr eller en pokal, at man har hoppet godt ned i takt. Så på den måde kan man sige, det sagt, så vil jeg sige, at vi har slet ikke kunne styre det i den grad, vi trods alt mener, at det er under kontrol, hvis ikke at vi havde en gabo, som faktisk var indforstået med, at det her det er vigtigt. Mm. Altså så kæmpe ros til dem, der laver et stemningsarbejde, også på at komme med kreative løsninger til, hvordan man så kan gøre noget andet, selvom at det, man drømmer om, det er så at komme til at hoppe i takt ved sejre uge efter uge. Så det går faktisk okay? Det går okay, og vi har jo lavet to testmålinger siden det her kom, og de var jo ikke over grænseværdierne. Så på den måde så har vi endnu ikke kunne konstatere, at den ændrede bro har været overskredet. Men om det kan komme en situation, hvor det sker, det kan jeg jo ikke udelukke. Fordi vi ser nok også, eller vi ser et lille skred til, at det sker i højere og højere grad. Og det er klart, i det øjeblik, at vi laver en testmåling, og det er jo ikke noget, vi siger på forhånd, og den er over, jamen, så kommer vi til at agere på det, det skal vi gøre. Noget andet, I har fået lidt røg for, og det er jo virkelig, at som direktør sidder du jo, du er ikke kommerciel direktør nu, men det er jo alt det, hvor I skal have penge ud af folk, du sidder med, og PC sidder på at bruge penge og levere gode sportslige resultater. Men en anden ting, du har fået test hænger, for... Men tingene hænger jo sammen, ja, så hvis folk er glade for trusen, så skal de også være glade for de kommercielle resultater. Ja, selvfølgelig. Og omvendt. Trøjerne, der lige er kommet, har fået nogle tæsk. De får altid tæsk. Det er ikke altid delte meninger. Tager du 10 fans, så vil det være 10 forskellige trøjer, de synes er den fedeste. Noget af det, som er blevet kritiseret, det har været et ønske om, at man hos Adidas i virkeligheden, som FC København havde længere snor, videre rammer, kunne gøre noget mere. Der har været snak om pålimede stjerner osv. Vi er virkelig nede i detaljer, men vi ved også, at trøjen betyder rigtig, rigtig meget for folk. Hvor er I henne i forhold til at kunne gøre noget mere på trøjer? Det er klart, det her kommer ikke til at blive en forhandling med Adidas for åben skærm, men vi har en aftale med Adidas, der udløber næste sommer. Så det, du sidder og snakker om her, det er jo nogle dialoger, der allerede pågår. Og hvis man så tager den konkrete situation omkring for eksempel en udebanetrøje, hvor at man for at sige det lige ud, får lukket en masse mundlort ud om kanalerne i København og andre ting, for at finde ud af, at Olympiakos samme aften spiller den samme trøje. Altså det er jo dumt og unødvendigt, hvis ikke man ved, at den trøje er unik. Det er jo ikke mig, der har designet den, det er jo Adidas, så der må være nogen i det system, der har fucket godt og grundigt op. Om der er så nogen, der har kopieret en anden, eller man har vidst det hele tiden. Det er selvfølgelig både tonedøvt og uforståeligt irriterende. Men det sagt, det du beskriver her, det er noget, vi rykker på. Vi sidder også og kigger, når vi kigger på sidste år, kontra hvor man for 4 år siden lavede den sidste Adidas-aftale. Så sælger vi rundetal 4 gange så mange trøjer. Så vi er også gået fra at være en stor lokal spiller til at være en af dem, hvor Adidas begynder at sige, at nu skal den her op og produceres på en international fabrik som en fuld global produktion. Hvilket også betyder, at hvis en Adidas-butik i Japan har lyst til at føre en FCK-trøje, så kan de også bestille den hjem, kontra noget, der bliver fabrikeret færdig i Danmark. Så vi er ved at bevæge os, og det er det, vi kæmper for, når vi sidder og snakker med Adidas. Det er at sige, skal vi ind og være en... Vi skal ind og være en international klub. Vi skal ikke være en stor skandinavisk klub. Vi skal være en lille udgave af Ajax eller Celtic, merchandise-wise, og ikke det modsatte. Og der ligger vi lige nu i et eller andet, kan du sige, fanget lidt midt imellem, at vi er en meget, meget, meget stor klub, der håndterer det lokalt, og en meget, meget lille klub, der håndterer det globalt. Og til sammenligning, så ligger vi også og sælger i rundetal 3-4 gange så mange trøjer som Malmø, og 10 gange så mange trøjer som Rosenborg. Så hvis det er de andre skandinaviske, så bliver vi nødt til at blive set i en europæisk kontekst. Men bare lige for at tage kvalitetsproblemer om trøje eller stjerner og sådan noget falder af, det er ikke i orden. Det skal simpelthen være i orden. Det er sagt med, om man kan nå at brodere en trøje på, eller en stjerne på, og hvordan det er, om det er limet eller andre ting. Det er lidt sværere at nå at brodere på alle trøjer, som er jo bestilt lang tid før du ved, om man har 2 eller 3 stjerner på. Så lige i år, nu vil jeg se, jeg ved ikke, hvordan det kommer næste år. Det er et supplement til jeres ordre i virkeligheden, der skal lige en stjerne med. Men alle de trøjer var bestilt uden stjerner på, for vi vidste jo ikke, hvornår det kom.
Altså, så det giver sig selv, og hvis ikke vi havde vundet det mesterskab i år, så har du faktisk haft det samme issue næste år. Det vil det jo være altid sådan, for vi kan jo ikke stå med x tusind trøjer, som er outdated, før de kommer til salg. Spændende, hvad der sker der, men jeg hørte dig sige, at I sidder og forhandler nu simpelthen med Adidas om, hvad der skal ske. Vi har brugt en del af formiddagen på her, faktisk. Og det vi sidder og snakker om her, det der med at få den der uniqueness, det der med at blive betragtet som en international klub. Vi er og skal fortsat være en Champions League-klub. Vi har så også den uniqueness, at vi kommer fra den fedeste by i verden. Adidas bare instantly erkender den præmis, men det er i hvert fald en vigtig by for Adidas. Så hele den snak om, hvordan at du er i det, der hedder fagsprogsegmentering, det er meget, meget vigtigt for os. Næste nogle gange øvepunkt, det har været græsset. Ja. Nu har I omlagt undergrunden under græsplænen. I har set den vokse og blive rigtig pæn. I har så også set den dø under 5 koncerter. Og nu har I så lagt nyt græs. Hvad er status på projekt græsplænen? Status er i hvert fald, at det vi kan se nu modsat tidligere, det er, at græsset vokser nedad. Rødderne vokser nedad. Og det lyder helt banalt at sige, men tidligere var det sådan, at når først det kom et par centimeter ned, så begyndte det at vokse sidelæns. Og det kan de fleste nok godt regne ud, at det rodfester så ikke lige så godt, hvis det er, at det ikke kommer ned i undergrunden. Så selvfølgelig vil plænen have bedre af, at der ikke var koncerter hen over en sommer. Men til gengæld får vi også en fuldstændig ny hybridbane efter en koncertsæson, og det er planen, at man skal have det fremadrettet. Så vi får også den højeste kvalitet lagt på. Det sagt, så betyder det noget, hvis vi starter med en hjemmekamp lige bagefter i forhold til, om hvor slidstærk den er. Og den kommer til at tage nogle uger til at sætte sig. Men igen, vil vi bide de alle de allerbedste, eller dem vi gerne vil bide i haserne, så er koncertforretningen stadigvæk noget, der faktisk betyder noget også for vores samlede økonomi her i klubben. Så det er jo en balance, som vi stadigvæk vælger at sige er rigtigt, at vi skal tjene de penge. Kvindefodbolden. Ja. Hvor er vi? Jeg har hæftet mig ved, tror jeg, da jeg begyndte at tale mere om det for et halvt år siden, eller sådan noget. I sagde, sensommeren, så er der en model forhåbentlig. I har Rebecca ansat, som vi også har talt med, men hvor er vi på kvindefodbold i FC København? Stadig er vi jo ikke. Vi er jo højsommeren lige nu og dømme på temperaturen, så vi har lidt noget tid til sensommeren endnu. Nej, vi følger den plan, der har været hele tiden, og det vil sige, at den model for, hvordan at det her kvindehold det skal bygges op, den skal på næste bestyrelsesmøde, som ligger i slutningen af den her måned. Og derfra så er vi i virkeligheden, så har vi fået en bestyrelse og en ejeraccept til de planer, vi har lagt. Eller, nok ikke være første gang, hvis det ikke blev godkendt på bestyrelsesmødet, men det satser vi på, at det kommer igennem der, og så er vi virkelig også klar til at fortælle om, hvordan at vi ser, at det her hold kommer til at starte op, og hvor det kommer til at starte op ligamæssigt, og eventuelt med hvem det kommer til at starte op. Det er jo en ekstremt spændende ting, som vi også skal snakke mere med Rebecca om, og nu fik det snedet sig lidt ind mellem øvepunkterne, og det var bestemt ikke set som et øvepunkt af kvindefodbold. Kværtimod ekstremt spændende at følge, hvad der sker der. Men det næste, der står, det er Fan Village. Ja. Jeg har jo sådan langsomt bare kunne konstatere, at I jo, altså, der er nærmest ikke rigtig noget lige for øjeblikket, der kunne minde om Fan Village. Nej, altså vi er et sted nu, hvor nu sætter vi nogle ølvogne op, og så kører vi en proces, som faktisk med kommunen i øjeblikket er relativt konstruktiv, også på et politisk niveau. Vi skal snart til at konkludere, om det her kan lade sig gøre. Men vi har fået noget feedback også fra kommunen, at sige, kunne man tweak det her på den her måde, og er der sådan en farbar vej? Det kommer vi til at undersøge en sidste gang, og ellers så må vi jo vurdere, hvad der så er tilbage, og hvordan det så kommer til at se ud. Og det er klart, står vi i en situation, hvor det vi leverer der ikke er tilfredsstillende, jamen så har vi jo heller ikke leveret det vi har sat i udsigt over for fans. For mig er det ikke sådan, jeg gider ikke den der diskussion om, det skal være Skandinaviens bedste eller verdens største og andre ting. Det er mere sådan, kan vi stå på mål for det, som vi har... Det, som vi har accepteret at tage penge imod, eller tage penge for i donationer, og hvis ikke vi kan det, så giver det sig selv, så har vi et udstående med de fans, der er doneret, som skal løses. Så det er også den garanti, der er her, men vi er også et sted nu, hvor der faktisk er en positiv dialog, fordi at det jeg i hvert fald oplever, det er, at stor del af naboerne godt kunne mærke forskellen på, om der var toiletter eller ikke toiletter. Altså, og vi tror jo på, at hvis ikke det oser ind i haverne, hvis ikke at det tisser ind i haverne, hvis ikke at det støjer med central styret musik, jamen så er vi også et bedre sted. Vi er bedre naboer, hvis vi prøver at inddæmme den fest, der er foran.
det har været vores tankesæt fra starten. Vi har været for dårlige til at kommunikere det til naboerne. Jeg tror, at de har en oplevelse af nu, at der i hvert fald er noget om det, vi siger, at vi er blevet dårlige naboer, men det er jo ikke med vores gode vilje. Vi har bare ikke haft tilladelsen til at kunne gøre ting. Så det fører også lidt til, der er en dialog nu, men den skal snart konkluderes, for det er også ved at være, altså for at sige det lige ud, det er jo et komisk alieprojekt det her, altså, som jeg har overtaget for nogle andre, vi ikke kan drible mål, og at vi ikke er tilfredse med resultaterne, bliver nedstemt. Altså, det er bare ikke sådan, vi skal være i FC København. Så den skal vi afslutte det her halvår, og så skal vi videre. Enten en eller anden vej. Hvis man begynder, eller hvis man kigger lidt på, hvad andre klubber gør rundt omkring i udlandet, og det her med fanzoner og fanområder og sådan noget, så ligger det jo næsten fuldstændig til højre benet, at man rykket bagud ind i Fælledparken over ved D-tribunen. Er det fuldstændig udelukket at gøre noget derind? Jamen, det er meget svært for både os og politiet at se, at det her kan lade sig gøre ved kampe, der har en høj risikoeffekt eller et højt spændingsniveau. Men det er alligevel relativt mange events på et år, der enten er i den ene eller anden kategori. Så hele den her opdeling af fans, det bliver vi nødt til at have respekt for, at hvis vi... at vi skal i hvert fald ikke være med til at initiere, at det fører til nogle clashes. Og det er, fordi udbaneafsnittet er der? Ja, det er indgangen til det, og så er det også, hvad for nogle adgangsveje, der er til det. Så hvis vi havde et... Altså, udholdet kommer jo normalt via Gunnar Nuhansens plads, og det vil sige, hele det område der, den vej indover, der skal man i hvert fald ikke... Eller der vil både os og politiet synes, det var mærkeligt, hvis man lavede en sammenblanding af fans deroppe. Det er selvfølgelig ærgerligt, det er sådan, men det er bare... Det er den virkelighed, vi er i lige nu. Og på den anden side af Øster Allé, altså ved siden af B eller Slurvold C-tribunen, der må man heller ikke være derovre i Fælledparken? Ja, du må godt være der nogle steder, men det er jo også flugtvejsområder. Så hvis du kigger på en brand- og evakueringsplan, så de områder, du må være, det er måske en 5-6 områder, hvor du kan have måske 10 meter arbejde på. Så det er virkelig ikke særlig meget. Der skal både kunne køre, der skal både kunne komme folk ud af stadion, og der er en brandbil, der skal kunne køre på tværs mellem bygningen og de boder, der er. Så det efterlader et ret lille rum, og bag ved A-tribunen, det er jo både parkering, men så er det jo også kommunens areal. Så det er også derfor, bag B-tribunen har været det logiske, fordi det i virkeligheden er den matrikel, vi selv er i kontrol over. Så, ja. Det er bare nemmere ude på landet i Herning eller Brøndby. Lige præcis, når du gerne vil bygge fanzoner, så kan jeg godt drømme om en kvadratmeterpris på Vestegn eller i Herning. Så har jeg skrevet generelt status. Lau, hvad er rigets tilstand? Jamen, jeg synes det er rigtig godt. Jeg synes, med nogle af de... Det er selvfølgelig også lidt mærkeligt at sige rigtig godt, når vi lige har siddet og været igennem 11 punkter, hvor du mener, at de fleste er negative, men nej. Jeg synes, at vi rykker os på vores strategiske retning. Jeg synes, vi er bevist i allerhøjeste grad ved den guldfest, at vi er virkelig, virkelig ved at være hele byens hold. Og det var hele dagen. Det er det der med at have dem der kampe nu, hvor folk render rundt ude foran stadion og spørger om billetter. 30.000-40.000 mand, som er til en fest bagefter. For 5 år siden var det 10-12.000 mennesker. Nu vi begynder at fylde det, jeg synes, vi skal fortjene i byen, eller jeg synes, vi skal mere, men vi har bare vokset så meget. Og på det er noget, at vi alle sammen skal være stolte af, fordi det er en indsats fra fans, fra spillere, fra medier, fra omverdenen, fra klubben, fra medarbejdere. Det er simpelthen at stå der og se, nu har jeg været til 3 guldfester herinde, den udvikling, de bare for at tage det, sikkerhedsplaner og eventgodkendelsesplaner har taget, det er jo sådan her. Og det betyder noget. Og så er det klart, når vi så sidder hernede, og jeg kan ikke være i mig selv, jeg ved, at jeg ikke kan påvirke det, men det er jo så definerende for, hvem vi er. Altså, FC København blev grundlagt for at samle hele København, og det synes jeg altså, at vi efterhånden tigger af på 27.000 til en tredje runde kvalkamp, hvor vi starter hjemme, men også for at tage det ud i Europa, og ud i Europa er de steder, hvor det er sjovt, og hvor vi skal være. Så det er jo dem her dage, der er sæsondefinerende, når vi sidder mig og PC og præsenterer i bestyrelseslokalet et par gange om året, der er det er de her dage, der definerer, om vi på de langsigtede planer rykker os tættere på det, som vi er sat i verden for. Så det er klart, altså skulle vi komme i en situation, hvor vi får muligheden for at spille os til en playoff, for at være det første hold nogensinde, der kunne komme i CL 2 gange i træk. Det giver sig selv. Det vil jo være en af dem der bucket list, men det er jo slet ikke der, vi er nu. Nu skal vi igennem en meget, meget svær hurdle i dag. Vi kommer herned uden et forspring. Så grundlæggende på strategien, der er vi on track på planen. Vi er måske endda en lille smule foran på visse parametre. Synes vi er et godt sted. Nu nævner du selv kampen. Den er 4 timer væk. Knap og nap. Jeg kan ikke lade være at tænke på, at
meget af det arbejde, du laver, og dine folk og kolleger, og det, du har siddet med os, før du blev direktør, der skruer I nu på nogle knapper, og hvis det går godt, så tjener I en halv, en hel, 2, 5, 7 millioner. Nu er det make or break, måske 100 millioner i aften. Hvordan er det som direktør at sidde og optimere så meget, og så er det 3 kampe, der kan afgøre, om der kommer 100 millioner mere i kassen? Jo, det er da selvfølgelig, angstprovokerende. Men det, jeg tror, der er vigtigt her, og det er også det, der er vigtigt, at alle holder fast i, også nogle gange, når vi træffer svære beslutninger, det er, vi vil ikke være tilfreds med at være en stor udgave af Midtjylland, AGF eller Brøndby. Vi vil være en af dem, der skal bide nogle af de internationale hold, som ikke er de store ligaer i haserne, og der bliver vi nødt til også at træffe de beslutninger, der bringer os tættere på dem, fordi de får flere tv-penge, de har et større opland, de har andre ting. Så når vi gør det, så en af de måder, du gør det på, det er jo at hæve den kommercielle bund, altså det er at tjene flere penge på sponsorater, have mange tilskuere i parken, sælge nogle øl og få nogle tv-penge og merchandise-salg. Fordi når du gør det, så kan du hæve den sportslige, investering, uden at du øger din risiko. Den anden måde, det er bare at budgetere, men nu kommer man bare i Champions League hele tiden. Hvad så, hvis vi ikke gør det? Så kan vi jo ikke bære det her. Men hvis vi kan løfte den kommercielle bund, lad os så sige med 75 millioner over en årrække, det er alligevel nogle spillere, du så kan investere i, uden at du øger risikoen, fordi du lykkes med det andet. Så det er jo den måde, vi i det her tilfælde er en bestyrelse, og i særdeleshed mig og PC, vi ser det samspil i at sige, kan vi løfte det her, så kan vi gøre det her, uden at hæve risikoen for klubben væsentligt, men også sætte ambitionerne efter. Og det er det, der er vigtigt. Og det er klart, det ændrer ikke på, at jeg kan risikere at sidde på toilettet og se de sidste 20 minutter i dag, fordi jeg ikke kan bære det, og det er vildt frustrerende. Men det andet for mig er det vigtige, det er, kan vi komme dertil, hvor vi kan skrue op uden at øge risiko, så gør vi det rigtigt. Og det er vel et historisk højt sportsligt budget, vi kigger på i den her sæson? Ja, det er det jo nok, det er jo ikke, men der bliver jo investeret, og det er også det, strategien er. Vi investerer det, der vi synes, der skal, PC og Næstrup synes, der skal til, de at løfte de målsætninger, vi skal i gang med. Så selvfølgelig er der investeret, ligesom der blev aftalt i strategien. Jeg kender ikke alle de historiske budgetter, heller ikke i relation til andre klubber, hvordan man benchmarker sig og andre ting. Så det er ikke mit bord, men jeg kan da se, at vi lykkes med at vækste butikken, og at vi også får geninvesteret i at sikre den succes, at vi synes, vi skal have. Og så er det klart, så kan vi mødes om 6 timer, og så er det den værste dag, og det får sikkert regnet ud også. Altså nej, men det er jo ikke derfor, vi er her. Vi er her for de her aftener. Vi er her for at tage København ud i Europa, og det kræver nogle gange at overkomme uheldige eller svære lodtrækninger, og andre gange om at ikke at snuble mod hold, vi ikke må snuble mod, men det er også, jeg er glad for at have et job, hvor man kan få tårer i øjnene over, når det går skidt, og når det går godt. Tusind tak for din tid her i Prag, Jakob. Vi snakkes ved derhjemme, og så krydser vi fingre for i aften. Jamen, det må ikke rigtig god kamp. Ja, god kamp. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.